Hej med jer. Hej med jer. Jeg har lige fået sms fra GLS om, at mine pakker for Forlaget Og så er det hjem og åbne. Og så er det den. And here we go. Du gætter aldrig, hvad du gjorde i middelalderen. Ikke middelalderen, men vikingetiden. Måske det var i vikingetiden. Hvad har vi her? Det er den. Du gætter aldrig, hvad de gjorde i det gamle Egypten. Den sidste eller sted. Det her. Og du gætter aldrig, hvad de gjorde i I Romerriget. Så kommet. Ja.